Mit navn er Mark Liebst, og jeg er forfatter til Danmarks nye ungdoms- og pubertetsbogserie Nikolaj. 1. februar, der udsendte jeg den første i serien, som har fået titlen Bøsser, Bumser og Beskidte Sokker. Jeg har selv skrevet min historie, jeg har selv illustreret, og jeg har selv fundet sponsor og selv udgivet. Jeg har selv stået for et design af reklamematerialer. Jeg har stået for alting selv. Da jeg kom på, at jeg ville lave det her, der ville jeg lave bogen for min egen skyld. Jeg har lavet den historie, ungdomsbog med homoseksuel hovedperson og relevans, som jeg ville ønske, jeg selv havde fundet på skolebibliotekerne. Så det er for skolernes skyld, det er for de unges skyld, det er for min egen skyld, det er for generationerne over og under mig skyld, at jeg har lavet det, jeg har lavet. Og det er vigtigt for mig, at jeg når ud. Jeg benytter mig meget af de sociale medier, og det har vist sig, at reklamemetoder på den måde har givet rigtig meget på det for mig. I øjeblikket der er jeg på Danmarks tur, skoletur. Jeg laver klassebesøg, og jeg har erfaring med at besøge 5. til 9. klasse. Det plejer at fungere sådan, at skolerne får et uddrag af bogen og hører lidt om mig. Jeg snakker gerne med en repræsentant fra skolen, som læser det her sammen med eleverne og hjælper dem med måske at udarbejde nogle spørgsmål og forstå, hvad det er, de læser, forstå, hvem jeg er, forstå mit budskab. Og når jeg så kommer, så er det meget vigtigt for mig, at det er klassevis, enkeltvis, for at starte en dialog med eleverne og snakke med dem om det at være anderledes, så i virkeligheden, at selvom uanset hvor anderledes man er, og man får hår og det tøj vi vælger, at indeni der er vi alle sammen de samme. Jeg er stor fortæller for, at man tror på sig selv, og man tror på sine drømme, sin mavefornemmelse, at man passer på sig selv, man passer på hinanden, og at der er gensidig respekt alle steder. Det er det, der er vigtigt for mig, og det er nærmest ganske gratis at få mig på besøg. Det eneste jeg skal have er transporten hen til skolen og have sikret mig et eksemplar af Nikolaj på skolebiblioteket. Det er vigtigt for mig at komme ud på især de små skoler, for det var der jeg selv sad som folkeskoleelev og usikker.